Livsstil nummer 7. Reward less and acknowledge more. På dansk, beløn mindre og anerkend mere. Nu kan jeg godt forstå, hvis du bliver lidt forvirret, men lad mig forklare det sådan her. Det er for mig helt simpelt, hvis vi skal undgå, og meget træning handler om at undgå, meget adfærd handler om at undgå, og så er der nogle ting, vi skal undgå, fordi det giver noget. Det vi kalder for dårlig adfærd. Og når I så hører mig sige, at det er, at vi skal bruge godbidder som belønning, nu sidder jeg, fordi det flytter hundens adfærd, og det gør det også. Og nu sidder jeg så og siger, at det er, at vi skal belønne mindre, men anerkende mere. Det gør jeg, fordi at det er, hvis vi begynder på det, og jeg skal nok forklare jer nogle eksempler på, hvorfor og hvordan man kommer derhen. Det er, at hvis vi belønner hele tiden kun, og ikke anerkender, men belønner kun, så holder du hunden i et stressniveau. Så holder du hunden i et, at den skal præstere. Altså hunden skal præstere for at få din gunst. Hunden skal præstere for at overhovedet at være sammen med dig. Kan man sige, og det er det eneste forhold, man egentlig får. Det vil sige, at man fastholder den i, hvis du kun belønner med godbidder. Så beholder du bare den her. Det vil sige, at du får egentlig et individ i den sidste ende. Og det gælder også børn, det her. Altså hvis du gør det med børn, fuldstændig samme som med hunden. At hvis du kun gør det, så kommer individet, hunden i det her tilfælde, børn i andre tilfælde, kommer til at opleve, at de skal præstere for at få din opmærksomhed, for at få din gunst, for at få din anerkendelse som forældre. Og det er ligegyldigt, om du er forældre til en hund, eller du er forældre til et barn, så er det det, de kommer til at opleve. Det kan man gøre på en anden måde. Man kan anerkende dem noget mere. Og når jeg sætter mig ned og siger, at jeg vil anerkende, så er det fordi, at det er, at vi bruger også de her tre faser, som er sindssygt vigtige for mig. Det er, at det her indlæring, som er fase 1, fase 2, som er scanningen og se verden, og altså scanningen, se verden og stimuli. Og så er der fase 3, det er der, hvor de går hen og siger, altså state of mind, hvor deres sindstilstand bare bliver, ja, det er fint, vi kan godt bare være sammen. Jeg behøver ikke hele tiden at skal vise dig tricks for at få din glæde eller din begejstring. Den kan jeg godt vise alligevel. Men det skal man jo træne. Fordi hvis man ikke gør det, så får du kun en hund, som der skal præstere. Og det, der lever den faktisk i stress. Og i min verden er det ikke særlig cool. Lad mig sige det på den her måde. Når vi nu går i... Lad os nu tage øvelse 1 igen. At hunden den sidder ved siden af os. Og den kigger på os. Åh, det er godt. Så er den jo i en indlæring. Al indlæring er stress. Det her er bare positiv stress, hvis du ikke gør det længe ad gangen. Jamen, det gør den så. Men det, jeg så også gerne vil lære den i fase 2, det er jo det der med at scanne. Altså, den bare kigger den vej. Ikke på dig, men bare derud. Ligesom, nå, det er fint, og det kan man også få en god bid for. Senere, så får den også en bare kæl hen over venstre øre. Nu er den på min venstre side, hunden. Så i stedet for at få en god bid, så får den anerkendelsen ved, at jeg egentlig nusser den sådan. Jeg nuller bare lige lidt kører hen over mundvigen og sådan ting. Jeg anerkender altså hundens adfærd. Det, som den gør. Altså, den skal ikke sidde sådan der. For det er den sådan der, sådan i stress. Og sådan i indlæring. Og det er fint nok at starte der. Vi skal jo starte ved 1'eren, inden vi går videre til 2 og 3. Sådan er det jo. Så det er fint nok. Men du skal gå videre end det. For ikke, at hunden får, om jeg skal altid gøre noget. Sådan gør vi ved hunde. Og det er derfor, at vi bruger fase 1, 2 og 3 i det her. 1. Indlæringen. 2. Fase 2, der begynder vi at anerkende hunden. Først med en godbid, stille og roligt. Du laver en anden adfærd, end den du er vant til. Du plejer at få en godbid for at kigge på mig. Nu får jeg en godbid bare for at se verden. Nå, det var også meget fedt, så kigger jeg lige op på dig igen. Ja, jamen, det får du ikke en godbid på. Prøv at gøre det samme, du gjorde. Bare kig. Og til sidst, når vi går fra fase 2 til fase 3, så er det, vi rigtig anerkender. Rigtig for alvor, hvor vi egentlig ikke siger en skid. Vi er bare sammen. Vi kan mærke hinanden. Vi behøver ikke at sige noget. Jeg anerkender bare ved, at jeg egentlig lige kører den ned på brystkassen, lige bag øret, sådan kæler, bare er der. Gør det med din hund. Hvis du nu gør det med et barn, lad os nu sige det. Det er nogle gange lidt nemmere at forstå, hvis det er, vi gør det med et barn. Forestil dig, at Bettina og jeg, vi sidder med et par gæster, og vi sidder herude i haven og hygger os. Og de her gæster, de har nogle børn med. Lad os nu sige det. Lille Lise. Lad os kalde hende Lille Lise. Hun sidder så på gyngen herovre bagved, eller hun begynder at kede sig, ligesom,
der er kun voksne, ikke? Der er ikke nogen børn, der er kun mig. Så vil lille Lise begynde at lave alle mulige flikflak og hende i haven. Hun vil begynde at stå på hænder, eller hvad hun nu engang kan. Altså nogle af de tricks, ting, som man har lavet med sit barn, det vil hun også begynde på nu. Altså for at få morens og farens opmærksomhed. Meget naturligt. Men nu kan du reagere på to forskellige vis. Et, du kan gøre det at holde hende i fase 1. Altså det der med, det er ikke det, jeg synes, I skal, men man kan holde dem i fase 1 og sige, mor, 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 prøv at se, jeg kan stå på hænder, eller jeg kan slå filikflak, eller et eller andet. Og sige, ej, hvor er det også godt, skat, hvor er du dygtig. Men mor har faktisk ikke tid til at være sammen med lille Lise. Og siger, ej, hvor er det godt, skat, og alt muligt andet. Ved du hvad, vi kører ind, og så køber vi en is på vejen hjem. Wrong. Wrong. Lige nu har du belønnet for, at det er, at hun har afbrudt fire voksne mennesker i det, de skal. Du har ikke lært dit barn egentlig bare at være sig selv, kede sig lidt, lave nogle af de gammeldags lege, som vi lavede i 70'erne, hænke, tegn med kridt, røversoldater. Det er svært at lave alene, ikke? Men lave nogle af de ting. Hvis du nu i stedet for som forældre, gør det sådan her. Mor, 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 prøv at se, jeg kan stå på hænder, jeg kan stå flikflak. Du skal ikke ignorere hende. Slet ikke. Du bare vende hovedet og sige, jamen det er flot, Lise, jeg har set dig. Og så tilbage til os andre. Prøv at høre, iskoldt. Så anerkender du, det er flot, det du laver, skat, det er cool. Du belønner hende ikke for det. Hun skal simpelthen ikke belønnes for at lave de der ting, fordi, ikke fordi det ikke er flot, ikke fordi det ikke er dygtigt, men du skal anerkende hende. Sige, jeg har set dig, Lise, det er cool, det er rigtig flot, ej, hvor er du dygtig. Og så er det det. Det er forskellen på det her med, at du skal belønne mindre og anerkende noget mere, fordi så får du et individ, der hviler i sig selv. Altså lille Lise, eller din hund. Så det er derfor, jeg siger, beløn mindre og anerkend mere. Det er sådan set en livsstil, som jeg kører, også med mine egne børn. Så du kan gøre det samme.